Hvordan kommer det til at gå i aften? Jeg tror, vi vinder med 6. Vi håber. Så I tror på en samlet sejr? Ja. Ja. Hvad bliver det afgørende? Det bliver lidt afgørende, og at vi håber på det bedste, at vi spiller uafgjort i halvlejen, altså inden vi kan tage med halvlejen. Det bliver det bedste afgørende. Hvis og så tager vi den så tror jeg på, at vi vinder. De vinder i mere skal vinde. Ja, helt klart. Så I tror, de vinder finalen? Ja. Samme nok? Ja. Hvad skal der til, for at de vinder? Vi skal kæmpe, hvad de kan. Og samarbejde. Hvilken spiller tror I kommer til at afgøre det? Ja, så var der Folkmand. Maria. Jeg er ikke helt sikker på, at hun hedder det. Jeg regner der med, at det bliver en rimelig lavscorende kamp, men forhåbentlig så får vi scoret de 24-25 mål, der kræver, så holder os videoen ned på de 20. Så I tror, vi tager den? Det tror jeg.